Så. Løs. Så. Velbekomme. Fy for satan! Nora! Nu har vi lige fået en klage. Nora? Hvad? Vi har fået en klage. Ja, han har lige spyttet på gulvet. Hvem? Hvad er det for noget? Hvad? Martin Fongster. Altså ham sovsemanden. Ja. Ham der. Pisse ligeglad. Nej, ved du hvad? Det er faktisk fedt. Det er faktisk fedt. Dårlige anmeldelser. God omtale. Kan du ikke bare... Lav kunst. Kan du? Kan du ikke bare lave en ny? Hvad sagde du der? Kan du ikke bare lave en ny? Og så går jeg ind med den til ham, og så lave en ny? Ja. Det er kunst, kammerat. Der er en. Der er ikke flere. Ud! Du er simpelthen for meget. Kan du skrive med dig, kammerat, mand? Så. Cocktailpie. Hvad laver du med lommerne? Hvorfor kan du ikke bare smage på maden? Altså, hvad mener du, mand? Ja, altså folk, de gider... Flæskesteg sandwich til Nora. Ja, det er mig. Det er sgu da dig ved fjernsyn. Ja, det er det. Kan du... Ja. Smut lige. Okay. Men ja. Du har lige sendt uspiselig mad ud til en madanmelder. Du er nødt til at lave noget mad i øjenhøjde, mand. Noget folk kan lide. Noget folk gider spise. Er det ikke engang flot, mand? Prøv lige at se på det. Det er du fucking ikke, vel? Det er du fucking ikke, det der, mand! Fuck, fuck, idiot, mand! Fuck! Det er slut! Hey. Hey! Hold da op. Er du okay der, eller hvad? Ja! Hvad laver du? Ikke noget! Laver et eller andet. Det kan jeg da se. Så. Jeg har modificeret nogle trøfler. Nogle trøfler. Er du kok, eller hvad? Jeg har umami-boostet den, så at sige. Men de er meget farlige, så de skal destrueres. Ja. Kan de noget, eller? Altså, hvorfor? De er farlige! Farlige hvordan? Altså, de må da kunne et eller andet. Må jeg se dem? Dine sanser er geniale. Du skal åbne din egen restaurant og tage kunsten til et helt nyt niveau. Og eliminere dårlig smag for evigt.
Smag på mad, som du aldrig har smagt det før. Hemmelige opskrifter, som kun Noah mestrer. Vi omfavner dig i et tæppe af overraskelser, bæredygtighed og luksus. Gå ombord på Noahs nye restaurant, Noahs Ark, der åbner på fredag. Og ja, det var på fredag. Kom og spis dig lykkelig. Hej. Hallo? Hvem er du? Det var Leva. Jeg er fra reklame... Nå ja. Nå ja, for fanden, det der reklame, ja. Jeg har taget nogle ting med. Aha. Skal du se her en gang. Jeg tænkte, at rosa kvarts var meget godt at starte ud på. Farven har sådan en beroligende effekt. Og så har det også noget sensuel energi. Det tænker jeg er meget fedt, når det er sådan... Hende her. Hvis vi har ham her et sted, fordi hvis... Jeg stiller hende bare lige her. Vi skal have hængt nogle ting op også, faktisk. Nej, ikke i køkkenet. Ikke med den her. Nu tager du bare nogle dybe indåndinger gennem næsen ud af munden. Okay, så er det godt. Nu stopper vi. Ud herfra. Jeg skal flytte det der fra mig. Ved du hvad, jeg ved... nu ved jeg, hvad du har brug for. Du skal ud af køkkenet her. Vi skal ikke have dig længere. Prøv at, du har brug for nogen, som tager imod dine gæster og sådan skaber viben omkring det at være på arken. Ikke? Det kan jeg. Han fik sin første Michelin-stjerne som 12-årig. Og nu er han klar med et nyt koncept, og rygtet går, at der er noget tophemmeligt på menuen. Kom ned og smag på kunsten. Noahs Ark åbner på fredag. Alt er bæredygtigt, biodiversitet, og selv kaviar er økologisk. Kom forbi Noahs Ark på fredag, og det var på fredag. Psst. Velkommen til Noahs Ark. Tag en dyb indånding og mærk jeres sanser. Nu er det vigtigt, at vi husker på, hvorfor det er, vi gør det her. Vi er ikke kun for at redde verden. Vi er her for at give folk den bedste fucking oplevelse i hele deres fucking liv! Er I med på det? Vi kører fejlfri service i dag. Hvis I ikke er klar på det, så gør et par jeres ting. Skal vi fucking lave noget kunst, eller hvad? Hvad? Yes, lave kunst! Ja, tak! Aftenens første servering. Havbundens eventyrhave. Velbekomme. Det må man sige. Det ser også smukt ud, hva'? Det bliver ulækkert, det der billede.
Hvad sker der? Var det en uheld, ikke også? Fuck! Er du nervøs? Jeg troede ikke, at Nora var bange for noget. Prøv lige at kigge på mig. Slap af. Prøv lige at slappe af. Lad mig lige se. Ja. Ja, Altså, det er så så stopper flot. festen. Det er slut. Ud med dig. Ud. Kan du komme ud af køkkenet? Ud af køkkenet. Og det er ud med dig, mand. Hey, Nora, kom. Fokuser. Kom. Hvor er du henne, min kammerat? Hvad så? Hvor er du? Kom nu. Hallo? Hvor fanden er du henne, mand? Husk, folk spiser ikke kun med øjnene. Ikke kun med øjnene. Hvor er du? Nora, kom nu. Hvad så, mand? Hvad har jeg brug for dig, Kjeld? Jeg har brug for hjælp, Kalle. Jeg har brug for hjælp. Vi har den der ark ud at sejle, eller? Ja. Helt sikkert. Bailarle. Le final. Service! Skal vi lige tage et lille glas? God drue. Ja, det er sgu lækkert. Hold da kæft, mand. Ja, Magnifik. Det er virkelig godt. du er genial. Ja, det er. Det er faktisk. Ja. Jeg ved det godt. Du er genial. Det er. Tak. På alles vegne. Ja, tusind tak. Altså, jeg lærer så meget. Det er så inspirerende at være med på den her rejse. Tak. Jamen altså, jeg er fed. Det er jeg sgu. Skål for helvede. Skål. Tak. Smager jo ikke en skid. Altså, hvad mener du? Hvad har du puttet i nu? Altså, der er sådan en... Det er sådan en trøffel, ikke? Eller? En trøffel? Ja. Hvad fanden? Du har puttet et eller andet i, vi ikke ved, Nej, hvad jeg er. ved ikke, hvad det er. Det er en trøffel, som... Altså, det er en trøffel, som jeg siger. Altså, er det ikke flot? Eller kan I lide min kunst? Altså, Hvad fanden laver du? det er jo... Altså... Smager det ikke godt, eller? Altså, hvad er det? Du har Smager det ikke fucking fint? Smager det ødelagt ikke min smagsløg. Min smagssans er mit levebrød. Ødelagt? Altså, hvad mener I? Ja, hvad mener I? Nora, du er en fucking fiasko, du er. Fucking kejser uden tøj på! Hvad fanden laver du, mand? Hvorfor kan du ikke bare fucking smage på maden? Fordi jeg ikke kan smage noget, ikke? Jeg kan ikke smage en skid. Jeg har ikke mistet min smagsløg. Jeg har aldrig haft min smagsløg, vel? Jeg har ikke haft min smagsløg. Jeg kan ikke smage forskel på fucking blåmusling eller banan, altså. Er det, du kan høre, eller hvad? Vent lidt. Fuck! Stop! Stop med at spise! Stop! Stop! Stop med at spise! Stop! Stop med at spise, for satan! Den mad, jeg lige har spist, den er højst sandsynligt giftig. Så nej, det er ikke for sjov. Det er ikke for sjov. Stop med at grine. Stop med. Det er alvorligt. Vi skal ikke spise den. Stop med at spise! Er det en joke? Nej.
Ja, I kommer alle sammen til at miste jeres smagsdrej inden for de næste par minutter. Det ved jeg måske, eller... Jeg ved ikke. Men... Ad! Er du seriøs? Jamen... Kom ud fra, mand! Det er ikke godt at lade mig filme, altså. Ad! Ad, hvor er det ulækkert! Hæld ud af dåsen! Var du din fucking økotaber? Grand Cru, og det nu. Ellers får du sætte i øjnene. Ja. Tror du vil slippe? Hvad? Fuck sker der, Evan? Du kan ikke få ændret til at få noget lækker at spise. Det er der er kokken. Slip! Du har et svar. Hvad? Tror du det? Fuck sker der, Evan?